Jeg skal præsentere den her statue, som hedder Fuldgammel Kone. Den er lavet i marmor og er 92 cm høj. Den står på Glyptoteket i München og er dateret til omkring 220 før Kristi fødsel. Det er cirka 100 år ind i den hellenistiske periode, som man også kan se på statuen. Ud fra de her dybe folder, der er i både tøj og i ansigt. Det er meget realistisk. Vi ser både detaljer også på vasen og med fødder og selve skikkelsen og håret. Kompositionen er også meget fri, hvor man før har haft religiøse figurer med kontrapoststillinger og frontalstillinger, så er den her meget frit komponeret. Så den prøver ikke så meget at leve op til noget religiøst, men nok nærmere sådan en humanistisk tilgang. Vi kan også se på figuren, at hun er, at vi får hendes følelser med. Vi ser, at hun lider og kigger opad, at hun ikke sådan rigtig er til stede for sine omgivelser, men nok nærmere er inde i sit eget lille univers i sin egen nærmest sorgfuld tilstedeværelse. Det gør også, at hun passer meget godt til den hellenistiske periode, både ud fra altså selve kompositionen og stilen, men også det her humanistiske præg. Hellenismen er jo baseret på, defineret inden for ved Alexander den Store som starten. Og han er jo som sagt ham, der underlægger sig det meste af den orientalske verden og hele Grækenland. Og det gør han ved at centralisere magten og derved også fratage bystaterne deres selvstændighed, men og også noget af deres kultur og guddyrkelse. Så vi får den her periode, som gør, at religionen bliver mere individuel, og det gør selvfølgelig også, at kunsten bliver lidt mere søgende over for individet. Ja. Skulle man perspektivere perioden til noget, vil det selvfølgelig være renæssancen, hvor man også har haft den her kristne religiøse kunst førhen, og så kommer over til en dyrkelse af individet og individets historie, som også er det, vi ser med den her statue. Ja. Man kan også perspektivere til genrerne i den hellenistiske periode. Der er flere inden for perioden, og den her vil jeg synes var meget et genre-realistisk træk, fordi den er så realistisk i sin komposition, og også meget hverdagsagtig, sådan meget naturlig i sin fortælling, hvorimod hvis man kigger på den her Laocoon-statue, så er den meget pompøs og meget overdrevet, også især i kompositionen, og den er heller ikke så realistisk og hverdagsagtig i sin fortælling. Derfor vil jeg måske mene, at den var mere barok i sin genre.